Sønderborg Sommer Revyshow kan i år igen spille for en fuld teatersal. Hele revyholdet har længe været samlet og har arbejdet ihærdigt for at blive klar til forpremieren den 1. juni. I år bydes det også velkommen til to nye skuespillere, Lisbeth Kjærulf og Rasmus Søndergaard. Lisbeth Kjærulf, som er en erfaren revyskuespiller, og Rasmus Søndergaard, som er et multitalent inden for underholdningsbranchen. Dybbel Gymnastik markerer 100 års jubilæum med et brag af en gymnastikopvisning. Her viser vi del 3 af tv-optagelserne fra jubilæumsopvisningen, som også omfatter spring- og rytmegymnastik. Hvad skal du høre, Jonas? Jeg har så mange gode idéer. Hej, mit navn er Pernille Villadsen. Der læste jeg historie på SDU i Odense og trængte virkelig til at komme ud og opleve virkeligheden uden for universitetets mure. Jeg har altid været meget optaget af, hvordan man formidler og fortæller historier igennem visuelle medier. Så derfor søgte jeg om praktik her hos DK Syd. Min hovedopgave blev at stå for den historiske research til en stor temaserie. Men det specielle ved DK Syd, det er deres åbenhed over for kreativitet og gode idéer. Så selvom jeg faktisk aldrig havde prøvet det før, fik jeg også lov til at til både at tilrettelægge, optage og redigere mine egne udsendelser. Og altså føre mine idéer ud i virkeligheden. Så ikke nok med, at jeg fik afprøvet og styrket mine kompetencer, som jeg havde tillært mig igennem universitetet, så fik jeg altså også afprøvet nye teknikker og nye metoder. Lige her midt i Sønderborg, der ligger den her smukke, gamle, gule bygning. Og sidst men ikke mindst, så lærte jeg, hvad en hverdag vil sige på en arbejdsplads. Kom med. Og det tør jeg godt at påstå, at man ikke kan læse sig til i studiebøgerne. Så går du lige nu og overvejer en praktik i løbet af din kandidatuddannelse, og brænder du også for de spændende historier, man kan fortælle igennem tv-mediet, så synes jeg, at du skal have DK Syd med i den overvejelse. De har i hvert fald min varmeste anbefaling.